Hej, det er Charlotte K. igen. I min profil der spurgte jeg, om der var nogen, der havde lyst til at se, hvordan at, man strikker de her helix-striber, hvor man strikker rundt, uden at man får nogen synlige overgange i sine striber. Og det er der rigtig mange, der har sagt ja tak til. Så jeg laver den her Facebook Live. Og jeg har valgt tre farver garn. Man kan lave den med flere, man kan også lave den med to. Det har jeg ikke selv prøvet, men det har jeg læst, man kan. Jeg bruger den her farve her, 813 Avita Classic fra Filculana. Det er strømpegarn. Og 139, også fra Filculana. Og så en gammel en. Den har gammel banderole på, den her. 191, og det er også Avita Classic fra Filculana. Og så har jeg slået op her på strømpepinden og strikket rib, præcis lige så langt, som jeg ønsker, min rib skal være. Nu er det her jo børnesokker, så den er jo ikke frygtelig lang. Jeg lægger dem lige her, så kan man bedre se, hvad det er, jeg har gang i. Og her der kan man faktisk godt se et farveskift her, fordi der er sket det, at lige præcis her, der er jeg kommet til at stramme garnet lidt for meget, og det vil jeg fortælle om også. Og hej til alle, der ser med. Jeg kan se, der både nogen med fra Danmark, Sverige og Norge. Jeg bliver helt glad. Først så skal jeg strikke herfra fra min omgangsstart, og den har jeg her. Det er vigtigt altid at have styr på sin omgangsstart. Og med strømper, der er det jo meget nemt, fordi jeg har den her tråd hængende her. Sådan der. Og der strikker jeg bare her hen forbi. Og nu strikker jeg helt almindelig glat strik. Og det, der er med helixstriber, det er jo faktisk, det er jo en matematisk formel. Og det er ikke mig, der har opfundet den. Bestemt ikke. Jeg har selv set det her på YouTube og tænkt, længe det skulle jeg prøve, og det er ikke så svært. Og jeg har også bare tænkt, det var for simpelt til, at jeg ville lave en video, fordi det kan alle jo finde ud af, og alle kan jo finde ud af YouTube. Men så blev jeg alligevel sådan helt bit af den, og ville strikke den. Jeg er jo på barsel og har ikke ret mange strikkeminutter hver dag, så det skal være enkelt, når jeg strikker lige nu. Det skal ikke være alt for avanceret. Sådan der. Så har jeg strikket over det kvarte. Jeg har simpelthen delt mit masketal i tre. Og så er det meget smart, når jeg strikker strømper i hvert fald. Så fordeler jeg på tre pinde. Og hvis jeg strikker Magic Loop, så vil jeg sætte en markør, hvor jeg ligesom havde delt op i tre lige store portioner. Den første farve, jeg skal strikke med, det er den røde her. Og den sætter jeg bare til nu. Sådan der. Søp. Jeg kan godt lide, når jeg holder på garnet herover, jeg lige vikler et par gange rundt om fingeren, en eller to gange, så jeg lige kan holde på det, og så jeg ved, at jeg har nok til at hæfte med senere. Se her. Nu bliver det helt fantastisk. Nu strikker jeg igen bare hen over en kvart her, og der strikker jeg altså bare hen over med den røde. Sådan der. Hiver lidt her i garnet. Prøver at hive garnet ud her. Der er noget. Nå, jeg ved, hvad der er galt. Jeg har sat en pin i. Det var den pin, jeg ledte efter tidligere, hvor jeg så måtte finde en anden. Kender I det? At man ikke kan finde pinden, og så sidder den i strikket tøj. Yes, det er jeg sikker på, at der er nogen, der kender. Det er jo sådan, at de her videoer her, de forsvinder efter 24 timer. Så er de helt væk. Så det er med at få den set med det samme. Ellers så forsvinder den. Jeg kan desværre ikke gemme den i højdepunkter. Det vil jeg gerne. Se, nu er jeg strikket med den røde, og så har jeg igen en kvart tilbage, og nu skifter jeg til den lyserøde. Og det er også en god idé at have sit garn. Nu har jeg strikket med den grønne, og jeg strikker med den røde, så ligger den røde her bag ved den grønne. Og så strikker jeg videre med den lyserøde nu her. Bummelum. Samme trick her. Og det her, det egner sig altså ikke til sådan noget på turen strik, hvor man kaster sine garnnøgler ned i tasken, og de bare ligger der og vivler rundt. Fordi at man har altså brug for at have lidt styr på de her tre garnnøgler her, ellers så bliver det noget værre filter. Til gengæld så egner det sig super godt til tv-strik, fordi man bare sidder og bytter lidt rundt på dem. Sådan der. Er der nogen her, der ser med, der allerede kender denne her, så kan de jo lige sende sådan en hands up emoji afsted. Altså sådan en emoji, der rækker hånden op. Hej, hej. Det er så hyggeligt at gå live, synes jeg. Sådan der. Nu stikker den der lige lidt op. Se, så er jeg faktisk nået til min omgangsstart. Og så kunne man tro, at jeg skulle skifte farve. Men der hænger ingen farve endnu. Så jeg strikker hele vejen hen til her igen, hvor der er et farveskift. Sådan der.
Den her, den tager jo lige et øjeblik at vise. Den kan ikke vise lige så hurtigt, som jeg viste den nye LLS i går, som der jo desværre allerede er væk. Så er der en knude på garnet. Så jeg kommer til, når jeg er færdig med at lave den her video her, lige at strikke forfra. Det er sket før. Men nu strikker jeg hen over den. I skal ikke belemme os med, at jeg skulle til at travle en masse op nu. Sådan der. Så er jeg ved at nå hen til mit farveskift, og det har jeg her. Sådan der. Og nu er det jo den lyserøde, jeg har strikket med, så den ligger jeg op bag ved den røde, og så er jeg klar til igen at strikke her med den grønne. Og tricket, det er så nu, når man skal strikke videre med den grønne. Nu skal jeg lige have det på plads. Jeg kan godt snakke og tænke samtidig. Not. Det er, når du skal til at strikke den første maske her, så skal du bare strikke den helt almindelig. Ikke stram for meget, ikke lad det hænge for løs, og strik selvfølgelig gennem hele garnet, Charlotte. Gennem hele garnet. Sådan her. Strikker jeg lige en maske mere. Igennem hele garnet. Sådan der. Og så hiver jeg lige lidt i den røde heromme. Fordi det er fordi, den ikke er hæftet endnu, at det er løst. Men den grønne, der ligger her. Den må du for guds skyld ikke komme til at hive for meget i. Fordi så er det jo, der sker det, der er sket her. Jeg troede ikke på det, da damen sagde det i videoen. Og hvis man hiver for meget i det, så er det ikke usynligt længere. Det er det, der er sket her. I kan se heroppe ellers. Så sker det ikke, men det sker her, hvis man kommer til at hive alt for meget i det. Så det er godt, jeg har gemt fejlen, så jeg kunne vise den. Hiv ikke for meget i det. Sådan der. Og se her. Så strikker jeg bare hen til igen, hvor det er, at der hænger en farve og venter på mig. Det gør der nemlig lige om lidt. Og jeg beklager, jeg har lidt sort negl. Når jeg putter lige nu, Leia, hun er jo 8 måneder, min datter, og sover til middag lige nu. Så nupper jeg lige lidt ukrudt i haven, mens jeg putter. Så venter jeg på, at hun ligesom falder i søvn, så går jeg lige og nupper lidt. Nu er jeg kommet hen til den røde. Grønnen, den kommer herop. Skubber jeg lige lidt. Så er jeg klar til at strikke videre med den røde. Og prøv at se, jeg bytter ikke hen over noget. Jeg lader den bare hænge. Og så tager jeg den røde op. Ikke noget med henover og kryds og alt muligt. Det skal man ikke. Man skal bare lade den hænge. Og så skal man skifte til den rigtige. Man skal ikke strikke med den korte ende. Det kunne have været kønt. Sådan her. Jeg synes ikke, jeg har set nogen hands up emojis, og det går jeg så ud fra, at det er fordi, der ikke er nogen, der kender den. Igen passer jeg på, at jeg ikke strammer for meget. Sådan der. Strikker jeg bare videre. Nu skal I se, nu kommer jeg til omgangsstart igen. Og hvis man har svært ved at huske, hvor omgangsstart er, og man har sat nogle markører, man strikker magic loop, så sæt en markør, der ser markant anderledes ud fra de andre, der hvor du har din omgangsstart. Fordi der er jo ikke noget garn, jeg skal ikke bytte noget endnu. Jeg strikker hen til, hvor der hænger noget garn igen, og bytter. Der var en hands up emotion. Der er nogen, der kender den. Jane Holm, hun kender den. Det var godt. Jeg tænkte også nok næsten. Der måtte være nogen, der kendte den. Sådan der. Jeg synes jo, den er... Og Lise, hun kender den også. Det var godt, Lise. Jeg synes jo, det her det er den mest fantastiske måde, når man strikker rundt og laver striber på, hvor det er, man bare vil have én stribe med hver farve. For ellers så kender jeg jo godt det der med, når man strikker rundt, så får man det der ufattelig grimme hak. Nu skal jeg lige have den til at zoome på det rigtige her. Sådan der. Den begynder at stille skarp på det, der lå i baggrunden. Det er min beskidte negle, I skal zoome på. Lille telefon. Sådan der. Så skifter jeg igen. Lægger den røde herop. Skubber lidt ned. Og så skal jeg lige have styr på mit garn. Sådan der. Tag den lyserøde op. I kan se, når jeg gør det på den her måde, så er der ikke noget garnet, der ligesom filter sig ind i hinanden. Jeg kunne også godt finde på meget snart at hæfte mine ender, så jeg ikke har det liggende. Fordi det hænger jo og driller lidt, sådan noget endehæftningsgarn. Sådan der. Hvis du godt kunne tænke dig at se en video med, at jeg hæfter ender, så kommer den meget, meget snart. Men jeg har også en lille smule liggende i highlights på min profil, hvis du klikker ind der. Der har jeg et par videoer liggende, hvor du klikker bare hen til den, hvor der står hæft ender. Så kan man trykke på den, og så sker der det, at der åbner nogle gamle stories op. Sådan der. Se lige. Sådan her fortsætter man altså bare med at strikke rundt og strikke rundt og strikke rundt. Og man skal huske at bytte. Og man skal huske at lægge det pænt i rækkefølgen der. Og ved omgangsstart, der bytter man jo ikke. Der strikker man hen over omgangsstart. Der har man et lidt længere stykke at strikke på. Og ellers så strikker man jo bare over de her tredjedele. Så derfor så synes jeg lige præcis med den her stribe her. Og strømper, for jeg strikker altid, når jeg strikker strømper fra skaftet og ned, så strikker jeg på strømpepinden. Eller altid. 90% af tiden.
Og så strikker jeg, når jeg strikker på strømpepinden, altid kun på 3 pinde og strikker med den 4. Så er det meget nemt. Og hvis det var Magic Loop, så ville jeg jo sætte en markør der, hvor jeg byttede farve, for at være sikker på, at det var lige der, hvor jeg bytter farve. Men ellers så hænger garnet jo og venter. Det var helix-striberne. Og de bliver jo simpelthen så fine. Sådan der. Det her, det er en Sweet Tomato Heel, som Kat Bordy, hun har opfundet. Og den har de alle sammen strikket lige nu i min strikkebootcamp, der jo slutter i dag. Og en lille fin bonto her. Så, men strikkebootcamp, det handler det ikke om nu. Tak for i dag, og tak fordi du kiggede med. Jeg håber på, at jeg kan have en video klar igen i morgen. Så nu finder vi ud af, om det måske skal være lidt endehæftning. Den skal handle om. Rigtig god torsdag.